novel. Dessa eu venho com Hypixel, Whiskey Spoon, Skywars, my app. Ja, vi har pullet med her i dag, som I nok kan høre. Yes. Og ja, skal vi ikke bare tage en time? Jo. Så lad os komme ind igen. Og hvis I gerne vil have mig og pullet måske lave noget mere Skywars, Mario, et eller andet, så smid videoen en like. Så rammer, skal vi sige 30 likes, pullet? 1 likes. Der kommer en ny video. 1 like, det kan vi godt sige. Så kan jeg få mig selv til at like, jeg kan få dig til at like. Så har den jo allerede nok. Ja. Hvad? Okay, lad os lige... To, tre likes, så kan vi først lige få markeret til at like, ikke? Jamen, vi deler jo op, som vi... Altså, mig og Bull har optaget den her video en gang. Okay, men så lige... Men det er et lorteprogram, der ikke virker. Okay, Bulle, hvis du får... Den der. Nej. Okay, så du vil have de to nederste ting. Må jeg så få i chestpain igen? Okay, så du skal have skoene? Ja. Ej, det var faktisk god for mig. Nej! Okay, der Pulle, du har et svær. Du får det der. Godt der, og... Det var den, der var dernede. Men ja, vi spiller i hvert fald noget Skywars, og det er anden episode. Ja, jeg har en bue. Åh, jeg var tæt på at blive skudt ned der, Bulle. Bulle, pas på. Åh, oh, shit, Bulle! Jeg blev også skudt med der. Ja, Bulle, jeg er død. Der var en, der kom med sådan den knockback ting. Du starter den. Ja, det gør jeg. Okay, jeg blev i hvert fald nok vækket rigtig langt ud der. Er det så sindssygt? Ej, Bulle, det går du ikke. Bliv, Bulle. Hvis jeg lige vil korte det her. Nå. Okay, Bulle, tager du kisterne og deler op denne gang? Okay, jeg tager den her en, og så går du ned og tager de to andre, okay? Nej, jeg tager de to andre. Okay, du tager en, du tager to, jeg tager en, okay? Super. Bulle, har du noget XP? Nej. Satans. Har du noget til mig? Nej. Jeg har kun et par bukser. Jeg bag dig. Okay, skal jeg blokke? Kom her, Bulle, kom her. Jeg har speed. Vi kan komme med den. Jeg er på midten. Bulle, jeg er på midten. Hvorfor? Og jeg ruller nu, Bulle. Åh, jeg var tæt på at få mere faldet egentlig. Skal vi ikke bare gå ned i den nu igen? Okay, Bulle. Lad os lige få... skal vi se, om vi kan vinde en også? Ej, Bulle, vi skal lige... Vi tager lige 5-6 games før, okay? Vi skal sige, at mig og Bulle i sidste video, vi rekordede, der vandt vi faktisk en. Så var du helt, altså vi, jeg kan kigge ind på midten, og så fik jeg nogle enderpøls, og så endte på det, at han tager en, der havde, okay, der står på os. Vi skal lige gå ned, vi skal lige. Ja, okay, du tager den der, og så går jeg ned, okay? Ja. Okay, Bulle, kommer du ned, og så del, kan vi dele. Jeg har hjælp, og hvad hedder Chespect? Ej, så får han mig ud over. Han har hat. Nå, det var ærligt. Okay, lad os, skal vi se, om vi kan vinde en Bulle? Ja, vi skal vinde den her. Okay, kom så. Det går fedt, hvis vi kunne vinde den her rekord. Skal vi... Nej, ja. Okay, der map, det er faktisk ret godt. Det kan jeg godt lide, der map. Så lad os bare lige se, om vi kan vinde det også. Og i hvert fald, der kommer nok til at komme lidt flere videoer her fra Hypixel. Der, ja. Yeah. Man kan måske optage noget Bit Wars. Noget high depth til det i hvert fald. Virkelig, jeg nok har tænkt mig at prøve at gøre.
Så ja, jeg håber i hvert fald, I vil se det. Og Bulle, hvorfor lader du... Ej, det var det forkert. Forkert, forkert. Bulle, pas på. Okay, har du noget som... Bulle, hvad laver du? Okay, har du noget gear til mig? Hold kæft, det var dig, det der. Har du noget gear til mig? Nej. Det går da okay. Nej, Bulle, nej, Bulle, det er lige mig. Der er en der bud, der er en der skyder, der er en der skyder. Fik jeg ham? Nej, det var ikke. Jo, ja, jeg fik ham. Han faldt ned. Okay, Bulle, er du klar til den gamer? Var du ikke død? Nej. Du sagde, at du døde? Eller var det sidste gang? For satan, det... Ej, undskyld, Bulle. Skal vi også prøve noget solo? Sådan en ting solo? Nej. Kun team? Jo, okay. Så tager vi bare team. Okay, Bulle, jeg har hvad hedder det, chestplate og sko. Har du noget til mig? Super, tak Bulle. Okay, jeg har speed, Bulle. Bulle, kom her. Så er vi hurtige. Lad os nu bare gå ind på midten, Bulle. Vi skal have tingene. Men hurtigt. Ja, jeg er helt inde. Fuck, det er med. Du mener ikke, du går der med. Godt, der fik vi en til. Ja, desværre, Bulle. Okay, har vi et eller andet, vi lige kan tage på der? Okay, Bulle, vi skal lige vente den her. Ja, så må jeg vente den her først. Åh, jeg bliver ældre. Ja, jeg døde der. Han hacker. Ej, det tror jeg ikke, han gjorde, Bulle. Jeg tror ikke. Det kan godt være, han brugte det, men ja, det skal jeg kunne svare på. Er jeg lort? Hvad? Sidste gang. Og så tager vi også en solo. Ja. Super. Jo, det gjorde du. Du tager den kiste der, Bulle. Okay, der skal vi gå med den. Bulle, lad nu vær. Men jeg giver mig blindness. Nu kan jeg jo ikke se noget. Og var det ikke også det med at få at vide, at prøve en gang, har vi? Jeg fik en Bulle. Skal vi tage en enkelt solo, så slutter vi videoen af? Ja! Yeah. Lad os gøre det. Og så skal vi se, om vi måske også kan åbne nogle souls her til sidst. Nej. Hvad? Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke, Bulle? Ja, så kan vi ikke. Nå, lad os lige tage en enkelt her. Og så slutter videoen af efter den her. Og så, hvor du, Bulle? Du hedder Hannibal.dk eller sådan noget. Ja. Godt. Lad os lige... Tænker vi lige, skal vi gå efter en anden Bulle, eller? Ja. Okay, så du, det der kommer til at ske, det er, at jeg kommer desværre til at nakke dig, Bulle. Nej, Bulle. Det gør jeg så, men ja, det må vi lige finde ud af, hvad der kommer til at ske, okay? Men i hvert fald undskyld på forhånd. Jeg er sådan en vildt, ja. Ja, jeg har faktisk ret gode ting. Ja, fine ting i hvert fald. Lad mig sige sådan. Det kunne blive bedre.
Nej, Bulle! Okay, vi tager en ny, okay? Nej, det mener jeg ikke. Du kan ikke bare en ny. Nå, okay, så tror jeg bare, det var. Okay, Bulle, vi tager den her, så en til, okay? Okay, Bulle? Ja. Hvad? Ja. Super. Du kan godt nakke om, Bulle. Ham der, pas på ham. Stærk, Bulle. Han rejer ud over. Så det bare har ham der. Han har 6 liv. 3 liv, mener. Okay, han ser ret død ud. Men kom så, Bulle, du kan godt. Stærkt. Okay, så prøv at hoppe ned der. Hop ned der, Bulle. Hop ned. Jamen, Bulle, indgangen er nede der. Nå, oh, det var lige Bulle, der lige skreg i hvert fald. Lad os lige tage det sidste game, og så... Jo. Det her map, det er ikke så godt. Der, fordi, er det, det er fordi, der, her, der kan man komme hen til hinanden lige med det samme. Hvilket godt kan være lidt irritant, men også kan være lidt godt. Og jeg synes, det er noget flere vil. Nå, Bulle, skal vi gå ud og slutte videoen, Jonas? Okay, skal vi se, om vi kan åbne en soul her til sidst? Yes, lad os se, om vi kan åbne en. I hvert fald, det kunne være nice. Hvorfor var det vand der? Jeg mangler en! Nå. Så er P-Wall. Kommer du herhen, hvor vi starter videoen? Starter videoen? Nej, jeg siger bare, at du er lige. Så vil jeg gøre, at du er lige. Og så ses vi bare i næste video. Ja, gør det. Yes. Hej.